Hvad sker der om bag bilen? Vi kan ikke rigtig høre, vi kan ikke se noget. Kan vi høre noget? Christina, hvad lavede du lige? Christina, Jeg skal ikke hvor vil jeg tage? Gå fra nu! Gå fra nu! Christina, hun var ved at tage selen på. Altså min sele, og jeg sidder foran, og hun sidder bag. Skal man gå fra nu? Jeg mener 5 timer senere. Nu skal du altså ikke krasse af her, vel? Det vil jeg ikke have. Er du færdig? Ja, gå fra nu. Ja. Du lovede. Ja, skal nok. Er du stiv, Stella? Jeg lover dig bare hun ikke siger det. Hey, du må ikke viske. Jamen, jeg er ikke sikker på, at jeg lader være at grine, hvis hun siger det igen. Tog du hendes hele på afstand? Hvad fortryder du lidt, Jeanette, at du tog med i bilen her? Nej, det er den bedste oplevelse, jeg længere har haft. Det er dejligt at køre med nogle søde mennesker. Altså, her i bilen, eller hvad? Og det var godt. Hvad? Ja, her i bilen, ikke også? Nej, hele aften. Nå, om du fortrød, at du var med i bilen, det var det. Overhovedet ikke. Som jeg lige sagde til her, hvis bare... Jeg ved ikke, om du har en god reol til Stella, hun er ved at løbe tør, kan jeg så. Den der hendes sele, eller hvad? Hold kæft, den tosset lige her. Ja. Ej, hvor dejligt at møde nogen på samme plan som min selv. Ja. Ja.